stik er punkteret. Og hotten kører igen. Og det hele det bare, ikke også, Simon? Det var en 13'er. Det var en 13'er. Okay, så I kan se her på bloggen. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men lige der i stemplet, der er et hak, så den kan jo ikke køre mere. Så den skal nu stempel igen. Og det er fordi, at jeg har taget en pappakning, så jeg får 0,7 eller 0,65 mm squish. Og det kan den ikke lide, fordi det er for aggressivt til den. Så nu køber vi nyt stempel til den. Og så får vi den til at, får vi squishen op på 0,9 til 1 mm. Fordi så kører den lidt mere stabil, den kører lidt mere, du ved, jævnt hele vejen. Så det er planen nu her. Og så skal jeg også snart have vasket lokken, fordi den er lidt klam. Men det var det her. Så det er planen. Jeg har ikke lige fået filmet for meget, men dobler krumtop er der blevet købt. Den er dog nede i fryseren lige nu. Så har jeg købt en ny dødmands, fordi ham der tog hånden, han fik den gamle med. Så har vi købt State 6 RT-lejer, men de er også i fryseren lige nu. Gasgreb, Polini Quick Gas, men det sidder også på, og en Moka olieprop, eller olie, den der sidder på starterprop, men den sidder på blokken nu. Blød pakning. Nye, det hedder pinbolde. En ny, helt ny, motorophængsaksel. Fucking for der er stillet den. Vi står på stil. Og jeg har fået bøjlige, så jeg snakker som en mongol. Med skal jeg lige på det her. Pinboldene. Og så det her, så jeg kan lave dødmand. Og det var vist det. Så får den jo lige noget får en cylinder, når det lige kommer på der igen. Køber cylinder til den, og så kan vi komme ud og brage på den. Jeg tænker lige at tage GoPro på. Og så rykker vi en tur. Så tager jeg med ud på en tur, når den er startet. Once you wake up, it's just a dream. It's just a dream. It's just a dream. It's just a dream. Okay, jeg ved ikke om I kan se det her, men der er sådan lidt overfladisk rust på min udstødning. Og den måde, jeg tænker mig at fjerne det, er at tage noget sådan her bathroom removes spray-agtigt noget. Og så bare noget børste eller noget, der kan skrubbe det ind i udstødningen. Og så, det fjerner nemlig kalk og overfladesrust og sådan. Det tager det værste. Så skal jeg udstødningen af først. Her kan I se alt det, der er taget op. Jeg kan så lige tage en klud her. Og så. Alt det beskidt her, det er sådan noget rust, der er taget. Så det gør man bare over mange gange det her, så bliver udstødningen pæn. Se. Det her det der, hvor jeg har gjort det. Så hvis vi lige tager udstødningen og vender på den anden side, så I ser her om alt det rust, der ligger her om. Ind og ned. Og foråret her, der I se, den er allerede ved at fjerne meget af det. Så det har meget lang tid. Så det er pæn. Nu begynder det at ligne noget. Nu har de ikke gjort det et par gange med noget nyt, du ved. Jeg har bare taget det her Ajax Bathroom og sprøjtet på et par gange. Og lige taget en, jeg brugte så en tandbørste, fordi at købte bare sådan en helt billig en. Fordi at, jeg ved ikke, om I kan se forskel på før og nu. Men det er blevet helt shiny nu. Jeg tror faktisk, vi kan vende den. Hvis vi vender den om her, I kan se på den anden side. Ja, det er blevet pænere. Så nu skal jeg bare have taget bagsiden, lige fjerne det sidste her. Og så bare bagsiden. Og så er jo basically ny udstødning. Okay, så jeg åbnede den til jokken her, og så jeg, der lå det der. Og så tænkte jeg, hvad fuck er det? Der er også sådan der. Lidt meget lidt på fingeren her. Skub til det. Hvad sagde du? Okay, skub til det giveolie. Så jeg åbner den her, og så ser jeg nu, hvad sagde den? Den tror jeg sgu da meget let giveolie ud her. Så det skal jeg finde ud af, hvor fanden den gør. Jeg tror det er pakningen, så jeg prøver lige at starte med at skifte pakningen, og så får vi se. Okay, så bolden var overhovedet ikke spændt herinde. Så nu har jeg lige spændt dem og håber på, at den ikke drøber mere. Og så vil jeg lige tage min kobling her.
Så vil jeg jo sådan set egentlig gerne lige have dem her stramme, de hvide tryk her, eller trim. Fordi jeg har en Stitix Soft, kan man se det, i den. Og den skal være, helst være blød i tryk og hård i trim. Så jeg får noget syg acceleration og noget okay top. Så det vil jeg gøre. Sætte klokken over på igen. Sætte den i jakken. Så det er tid til at få malet Kickstarter-skjold og den her Kickstarter-arm. Jeg havde ikke mere maletape, nu har jeg brugt noget graftape og håber på det bedste. Og den her over at lave lilla, fordi at jakken den er sådan lidt blå lilla. Så det tror jeg gør, at jeg får den en Stitix Kickstarter-arm på et tidspunkt. Så yes. Så skal vi bare vente på, at den kan få et lag mere. Så har vi da fået cylinder hjem, og vi har fået noget manuel benzin herinde og sådan lidt her, men det er ligegyldigt, og den bunden på. Det er ligegyldigt det der. Cylinder her, det er spændende, jeg prøver lige at åbne den. Så jeg kan åbne det her med en hånd. Sådan der, men lad os sige. Nu var lige snydt på forhånd, og lige skåret lidt op. Skåret lidt op. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Der er en masse cylinder her. Lækker. Jeg ved ikke, om den der udstødningsport, den er for lille til min udstødning. Det kunne det godt ligne. Jeg håber ikke, den er. Så har vi sådan noget der, vi har vores ene tykke stemmelring derinde i. Og et eller andet har vi også. Har vi topstykket. Men lad os sige MHR. Vi er topstykket på, ja. Det ser så meget lille ud, det der udstødningsport. Det finder vi lige ud af bagefter, fordi det er lidt nøjeren. Så ser vi, hvad vi har fået med unboxing her. En masse, vi har fået 3 metalpakninger og 2 guld, tror jeg. Og så har vi fået, nu har jeg lige snydt lidt, jeg har lige været nede og kigge, om alt var i orden. Vi har fået nogle klistermærker, sådan her, men det er lige meget. Vi har fået en pap, en udstødning og en topstykke med. Og så nogle membranplader, men der har vi Force 3, så det er fucking ligegyldigt. Men ja, det var det, jeg har fået med i Molossi. Anders Molossi.